Allan Christensen fra golfslag.dk. Jeg står i dag i Ishøj Golfklub og er ved at lave en video fra mig til dig. Den her video, den omhandler lidt, kan man kalde det. Jeg kan godt kalde det et specialslag. Bolden ligger i en bunker. Bolden ligger ned ad bakke. Jeg har en forholdsvis høj kant foran mig, så jeg skal både finde ud af, hvordan skal jeg svinge for at ramme sandet først. Bagefter, hvor meget fart skal jeg have på, for at bolden kommer ud af bunkeren. Det jeg gjorde, det var, at jeg tog opstilling. Så som I så lavede jeg nogle små sving. Jeg prøvede at bedømme, hvor hurtigt skal jeg løfte jernet, hvor meget knæk skal jeg på, og hvor tidligt skal jeg have det, og hvordan skal jeg så fortsætte. Hvis I nu forestiller jer, det er lidt overdrevet, at det gik 30 grader ned ad bakke, så skal jeg finde ud af at lave et sving 30 grader ned ad bakken. Til det er jeg nødt til at løfte jernet meget hurtigt. Jeg er nødt til at bøje min håndled meget hurtigt. Jeg skal ned og have sat i sandet før bolden, således at der lægger sig sand op på slagfladen, som bolden kan lægge sig ovenpå. Og når jeg så svinger igennem og får sandet til at flyve, så flyver bolden ud. Forholdsvis simpelt, men først når man har trænet nok, man ved hvad man skal gøre, det har I lige fået opskriften på, og træne nok. Så det at komme ud af en bunker, hvor bolden ligger lidt snørklet, no problem.